Men skulle det være svin, hvis man ikke kan starte dagen med en fugl? Jeg er min zone til den russo. Hele mine børn er på sparring, den skal bruges nu. Jeg er min zone her på HA. For stiv til at cykle hjemme hæler og stå af. En fugl er reddet singer bælten. Jeg kan gøre det på en hverdag. For at lige en kop vand fra min egen russo har jeg lært af. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Hvorfor tager du dine roser med hen, for så ved jeg, de skifter. Når vi danser, fødder brænder lige for gulvet slår knister. Hvis du ikke tror på det, kom her og lad mig vise dig. For så ser det crazy, ja du ved, det går on. Jeg er nede på klubben, jeg busser, selvom jeg burde være taget hjem. Tog en taxa ind til byen, pludselig er klokken 5. Bødekassen, den buner, så jeg ved, jeg har været slem. Men der er stadig lidt på kortet, så jeg tager en tur igen. Jeg er min zone til den russo. Hele mine børn er på sparring, den skal bruges nu. Jeg er min zone her på HA. For stiv til at cykle hjemme hæler og stå af. En fugl er reddet singer bælten. Jeg kan gøre det på en hverdag. For at lige en kop vand fra min egen russo har jeg lært af. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Vi er jeres instruktor, kunne også være jeres doktor. Brug 2 lapper, det er bare penge. SU'en holder ikke længe. Hola Muse, Hola Emil, Hola Karo. sammen med Ralle, vi er varme nu. Det er ham inden for 11-12. Se mig rundt op med det bedste hold. Solbriller på, jeg er rimelig kold. Og vi er indenfor, så det er rimelig lol. Det er ham inden for 11-12. Se mig rundt op med det bedste hold. Solbriller på, jeg er rimelig kold. Og vi er indenfor, så det er rimelig lol. Jeg er min zone til den russo. Hele mine børn er på sparring, den skal bruges nu. Jeg er min zone her på HA. For stiv til at cykle hjemme hæler og stå af. En fugl er reddet singer bælten. Jeg kan gøre det på en hverdag. For at lige en kop vand fra min egen russo har jeg lært af. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Hvem har det bedste hold? HA 11-12. Vi fester, mens I gået kold. For vi er dem fra 11-12. Det er en kop vand fra... Fuck det pis.